Jack the hype. Yeah. Your pit pants. Are they caught, eh? Yeah. Ah, Jack, they caught, eh? I'm the pit pants. Hva filmer du? Jeg filmer det. Så kan du på klippe den. Legg henne om og stå. På å filme opp det. Få se. Fyder bare, så ligger det og stå. Ordentlig svedig. Stor fyder bare, så ligger det og snakk så. Men hva han er ved, jeg har lige mødt til at komme ind. Så får han, så hakker vi ham sådan igen. Sådan. Mere igen. Mere i hovedet. Stærk. Han er alene hjemme. Vent til kameraet, den skal lige nu. Stærk. Helvede. Så står vi op. Hvor helvede laver den? Lige på den fin, der er lusen til at vågne på. Nå. Og så er det skid også. Det lugter også af helvede til. Først er skid, så er lusen til at vågne op. Så yes, Jack. Yes. 3, 2, 1. Back, Jack. Hvad er det, du ser? Det er det. Det er nye på tegnsprog. Ja. Jamen, kom du op, eller blev du sovende, eller hvad? Jeg ville helst sove. Hvad er du af med sodavand, så? Kan du da finde det, så? Helvede, jeg har varm nede, hva' fanden? Hvad er det, du tror, du har? Har jeg altid til varm? Ass Jack! Hvad helvede laver du? Jeg giver lusing og falde i søvn nu, hvis du gerne falde i søvn. Jeg har prøvet at se, om jeg kan bunde den her igen til Ass Jack. Så lad os starte til kapitel. Så. Ass Jack. Med at bunde Kjeld Græf. 3, 2, 1, kør. Lad os på hver 4 uger. 3, 2, 1. Ass Jack. Du er slet ikke færdig nu. Hvad fanden laver du? Jeg kunne være mere. Du kræver slagen også. Helvede. Det er Ass Jacks straf. Helvede. Sige Ass Jack. Ordentligt syg det der. Ass Jack. Ass Jack. Hvor man skal bunde aprikos. Den går bedre, den der hegne. Det er pænt svedig. Jeg har været tæt på nu. Og hvad er det ordentligt syg, det der? Det sidste, K.A., det sidste. Det sidste, selvom du er ved at brække dig. For Ass Jacks skyld. Sådan! Sådan! K.A., sådan! Mamma say, mamma say, mamma say. Tak for sådan, mand. Tak for sådan, mand. Er det rigtigt, Christine B., hun har fået piercing i en navl? Ja, ha? Det har jeg også hørt. Jeg ved ikke, om det er rigtigt, men det tror jeg, det er. Vi ses, Heine. Jeg kører nu. Ses, Heine. Hils din mor. Well. Ass Jack. Hils din mor. Ass Jack. Hvor siger jeg, Ass Jack? Hvor siger jeg, Ass Jack?
Whu Ass Jack.